altså putte ind der med. Ja, det kan vi da gøre. Værsgo. Din telefon. Det er min telefon, tror jeg. Hvis jeg sætter og så dropper du den bare. Ja. Så. Kom bare. Så kan man køre over. Ja. Stop der. Jeg skal ikke have for noget. Ja. Ja, man kan lave det lige. Altså, nu havde jeg lige mit ur på. Det kan godt være, at vi skulle have den samme hånd igen. Er du færdig? Ja. Nej, du skal, ja, du skal ikke filme ind imellem, fordi det er jo grimt. Hvad er det, siger du? Altså, du skal ikke filme her, fordi det bliver jo frygteligt. Så får du væg og alt muligt. Ja. Du skal kun gøre close-ups nærmest. Ja. Og så tage en pause, og så tage den. Bare, jamen, det så klipper vi det. Ja. Og så her, der er det jo så, du kan jo tage varmen eller kulde. Ja, altså hvis man bare lige, hvis du bare har sådan et billede, ikke? Kældeteknik der, og så minus 26 deroppe, ja. Der står, ja. Ikke? Så har man også, okay, der er noget kulde. Altså jeg ved godt, at nu gør vi det bare ligesom en idé om, hvad man kunne, ikke? Han er rundt og filmer, ikke? Ja, du kan tage på lys indeni. Jeg vil ikke se det med grøn lampe i dernede. Ja, okay. Kan du fange de der... De ligger dernede. Jeg ved det ikke. Ikke rigtigt. Min egen sko, det. Ja. Så får man selv, jeg kan vinke til den. Så er du lige med. Lys i det sidste, der er sådan lidt høreapparat lignende ting. Ja, der er faktisk noget i det. Ja, det er det, vi... Så skal du selvfølgelig over til det andet, ikke for lang tid på den der. Nej. Man kan godt se, at det er længe siden, du har lejet Oliver Stone. Nej, men det er jo klipperiet bagefter, der er 90% af det, ikke? Jo. Du kunne lige se. Ja. Det er jo fint.